Crystal meth, coke, skunk. God aften, og vi ses på Dansegulvet. Det bliver fest, det bliver vildt, det bliver Sorø Akademi, det bliver fest, og vi elsker det. Vi elsker det alle sammen, alle mere end 400, der kommer mere end 400, det bliver pisse fedt. Mine damer og herrer, det her er Sorø Akademi. Er det kun for dig, der sidder og kigger med nu? Det er kun for dig. Det er kun for dig. Det var en vældig akademifest, og vi ser podiet op. Det er ved at være nede nu. Vi ser baren op. Det er ved at være nede nu. Der er ikke så meget tilbage.
I har drukket alle kuldsækkerne, I har drukket alle mokai, I har drukket alle øl. Så der er ikke så meget andet at sige, end at vi ses i byen. Det var fest. Det var fest. Det var fest. Og det var